I dag der lagde jeg den her video op, hvor jeg kommenterede på DR2's DR nyhedsindslag om øh, om højere ekstremisme, om hvordan højere ekstremisme er i opblomstring i Sverige. Og de havde så nogle eksperter, såkaldte eksperter, inden at kommentere på, hvorfor de mente, at, øh, at de her bevægelser de er i fremmars i Sverige. Og de, øh, de kom jo selvfølgelig frem til, at øh, det. Øh, bestemt ikke havde noget at gøre med andet end tunen eller at der var en hård politisk debat i Sverige. De nævnte på intet tidspunkt, at der er massive problemer med indvandring i Sverige, at der er i massevis af overfaldsvoldtægter, der er bandeskyderier, der er bomber i det offentlige rum, og der er mange andre rigtig, rigtig grimme konsekvenser af indvandringen, men det nævnte de overhovedet ikke som, som grund til, at der er et modtryk imod øh, imod den her øh, multikulturalisme, som Sverige har slået sig op på at være øh, verdensmester i. Sverige, de har jo de har slået sig op på at være øh, en humanitær stormagt, og det er altså noget, som den svenske befolkning, de lider ganske meget under i de her tider. Øh, men det nævnte man ikke i udsendelsen, selvom man havde tre såkaldte eksperter med til at sidde og udbrede sig om det. Nå, men jeg fik så uploadet videoen her øh, i formiddags kl. 10. Øhm, men omkring kl. 17 i dag, der blev øh, videoen taget ned, fordi det er, de har til kontaktet YouTube og bedt dem tage videoen ned på grund af et copyright claim. Det vil altså sige, at det er, de mener, at de har copyright til det materiale, jeg har brugt og kommenteret på, og derfor må jeg så ikke bruge det i, i, den, øh, i det omfang, jeg har brugt det og så har YouTube så efterkommet det og taget det ned. Det kan man se på øh, på den her mail, jeg har fået. Øhm, og det er ikke bare en algoritme, det er til synlande. Det er der aktivt har kontaktet YouTube og bedt dem at tage, tage klippet ned. Øhm, det er bare sjovt, når man så ser på resten af YouTube, hvor meget materiale fra DR, der faktisk ligger på YouTube, også i længder, der er sammenlignelige med det, jeg har bragt min video var 42 minutter med kommentar. Men på øh, på YouTube der ligger der rigtig meget materiale fra for eksempel øh, dr 2s debatten og fra deadline på DR2 også i i længere formater end jeg har bragt. Men selvfølgelig er det mit materiale der bliver hævet ned, fordi jeg er yderst kritisk overfor DR's vinkling og for øh, DR's valg af eksperter og for hele indslaget i øvrigt. Og jeg mener, at det er en gang virkelig, virkelig fordummende, ubegavet, venstreorienteret vrøvl, de serverer i, øh, i det indslag i deadline. Men det må til ikke øh, være på YouTube, selvom rigtig meget andet materiale, der ikke er kritisk over for DR. Det, det må godt være der til Det kan selvfølgelig være, det er et tilfælde. Men det har jo selvfølgelig en, en mistanke om, at det bias gør, at de går noget hårdere til stålet, når der er materiale på YouTube, der kritiserer dem og kritiserer deres politiske ståsted. Altså den her centrum-venstre, eller noget, der er værre end centrum-venstre. Hvis man kritiserer multikultur og konsekvenserne af multikultur, så kan man godt fornemme, at redaktionen på forskellige øh, nyhedsredaktioner hos DR, de ikke er øh, helt enige med en, og de faktisk godt vil have materialet fjernet. Øhm, men øh, jeg giver ikke op så let, heldigvis. Øh, så nu har jeg uploadet øh, min video til Daily Motion. en øh, konkurrent til YouTube, der har base i Frankrig, så vidt jeg lige husker. Og så lad os se, om den kan få lov til at blive oppe, øh, eller om det er også sender en besked til dem øh, om, at de, skal tage, at de skal tage min video ned på grund af copyright claim. Og copyright claim i forhold til DR, det er jo en noget sparet affære. Altså lad os nu bare antage, at der findes intellektuelle rettigheder, og lad os ikke dykke ned i den debat. Men at sige, at DR, de har nogen som helst former for copyright på deres materiale, er fuldstændig latterligt. Det er jo sådan, at DR, de er tvangsfinansieret. Det er en statslig nyhedskanal, der bringer statslige nyheder for penge, som de tvinger borgerne til at det skal ud med. Altså de tjener ikke penge på, på ærlige markedsvilkår. De gør ikke folk glade, så folk de frivilligt køber deres produkter. Nej, de sender øh, folk i vindjakker ud og kigger gennem øh, deres vinduer. Og hvis man har en computer eller et tv eller en telefon, eller noget andet, der kan, der kan gå på nettet, eller der kan se DR's øh, materiale, så tvinger de jo en til at, at betale simpelthen. Man kan faktisk øh, ikke slippe, i hvert fald ikke inden for rammerne af, af lovgivningen. Øh, så de påstår altså, at de har copyright til noget, som de har tvunget andre mennesker til at betale. Og det er jo dybt retarderet, det er overvælsk, -well det er totalitært. Og det skal man ikke respektere. DR har ikke copyright til noget som helst. De har tvunget folk til at betale for deres venstreorienterede, deres meget, meget farvede propagandaindslag. Og naturligvis må alle, der har lyst til at modsige dem, bruge deres materiale på den måde, som jeg har gjort, hvor jeg demonterer deres totalt tåbelige, øh, barnagtige, overfladiske. Dumme analyser af situationen i Sverige for eksempel. Det har alle ret til. Så nu, lad os, nu lader vi så øh, tiden gå lidt, og så se, om det er også kontakter Daily Motion og få taget min video ned. Men i hvert fald, så kan I se videoen øh, ved at trykke på linket nede i beskrivelsen til den her video. Og hvis den bliver taget ned, så må vi hoppe over på Bitshoot, altså sådan en torrentbaseret, decentral side. Øh, der kan hoste materiale der er kontroversielt og det er jo meget morsomt at jeg så ender over på BitShoot øh, et sted hvor der er virkelig altså racistisk rigtig ægte racistisk ikke sådan noget pretend racistisk som Kevin Sakir, han, øh, han mener er racistisk men altså ægte Klan, white supremacy øh, og de ting der er værre de er over på BitShoot fordi det er et sted der ikke bliver censureret af af dem, der går ind for de her mainstream politiske dogmer. Så øh, folk, der har øh, politiske holdninger, der ikke falder i, i hak med de ting, de ender så nogle steder som Bitchute. Og så kan vi jo så få øh, skudt i skoene, at du er en slem og slemmer fyr, fordi du er på Bitchute, og der er børneporno, og der er racisme, og kluk og alle mulige andre ting. Ja, det er der, og... Der kan jeg så også ende, men det er jo fordi, at de store de ikke tillader politiske dissidenter i at have andre holdninger på deres platforme. Så ender vi bare sådan nogle steder, og der er jo ikke rigtig noget at gøre ved det til lige nu. Men i hvert fald tak fordi I kiggede med, og så kan I se min video på Dailymotion ved at klikke ned i kommentarerne, og der kan I også se, hvordan I kan støtte min kanal, hvis I synes, at den er noget værd. Mange tak, og vi ses i næste video.